Hej, som opgave til modul 4 skal jeg forklare lidt om kinetisk energi og potentiel energi ud fra den her skateboardrampe, hvor jeg valgte en bulldog som skateboarder. Når man tager bulldoggen og følger den her op i højre side, så kan man se herover, hvordan den potentielle og den kinetiske energi ændrer sig, fra om den er oppe i toppen af rampen eller nede i bunden. Det vil sige, når den kører op i rampen, så kan man se her, at den potentielle energi den stiger, men når den så kører ned, så stiger den kinetiske energi, for det ligesom er den reelle energi, og ikke kun potentialet for energien. Og samtidig så forbliver den totale energi den samme, fordi de ligesom er omvendt proportionale af hinanden. Hvis jeg så hernede skruer op for friktionen, så er der rigtig meget friktion, så kan man se, at den kører langsommere, og samtidig så ryger den potentielle energi langt ned, og kinetisk energi den ryger helt ned, fordi nu står den stille. Men den termiske energi stiger, fordi friktionen gør, at i stedet for at det er kinetisk energi, så bliver det varmeenergi, fordi at hjulene mod træet, formoder man den her lavet af, giver en masse varme. Og stadig er den totale energi den samme, men fordelingen er bare anderledes. Desværre kunne jeg ikke finde menuen til den sidste del af opgaven, men jeg formoder, at hvis man tager hunden, nu tager jeg lige og fjerner friktionen igen. Hvis man tager hunden her og smider den herop, så vil den køre hurtigere, end hvis jeg stopper den og tager den herop og starter den igen. Så man kan se, så er farten lidt mindre. Dog kunne jeg forestille mig, at energien ikke er lige så høj, eller er halvt så stor her, men mindre, da der har et mindre interval mellem kinetisk og potentiel energi. Men da jeg ikke har nogen beviser for det, fordi jeg ikke kan finde det i menuen, så må det være det. Tak for den her gang. Hej.